start. Det er YouTube. Hej. Hej. Jeg kan starte. Vi spiller Planetside igen, mig og Frederik, fordi det er mega fedt. Jeg skal sgu da ud. Hvad? Kommer du ud? Jeg sælger jo bare selv, du betaler hele tiden. Nej, men jeg skal sgu da ud på Planetside. Sådan der. Hvem er kommer? Jeg skal lige have lidt... Jeg sælger, du betaler det, sgu da ikke. Hvad kører? Og vi filmer noget Planet ting ting igen. Det er lidt awesome. Nå, okay, Frederik, jeg kommer ud til dig. Hvad laver du? Jeg ved jeg ikke. Hold da stille! Den er mega god til at drifte. Au! Altså... Den bare kan... nu skal jeg kigge selv ud af bilen. Kører vi eller hvad? Oh fuck, jeg vil kunne få. Ser jeg lige, men sådan der. Nå, hvor skal vi hen? Vi skal derned til, hvor rødet mere viste, miste nå, basen. Dernede, hvor der har sat et wavepoint, din bums. Ja. Kør så bil! Du kan godt! Yes. Åh, oh, det var held. Oh. Det er helt klart den bedste bane. Og I som jeg, det er helt klart det bedste til at køre fra. Ja. Men der er ikke så meget, meget terræn. Der er sand og bakker, det er fedt. Oh, ej. Shit. Hvad laver? Der ligger et skelet. Shit. Hvorfor kører bilerne så fucking dårligt? Oh! Ah! Hvad laver du, din idiot? Nej. Ind i den. Kør! Nej! Nej! Hold kæft, du... Hvad skal jeg heal dig? I can heal you. Nå, der... Redeploy. Okay. Jeg løber, det er lige herovre. Nej, det er jeg. Jeg kan se det herfra. Ja, det er fordi, der ikke er noget terræn. Skal vi se, hvem der kommer først? Altså, hvorhen til hovedbasen? Ja, du redeploy, jeg løber. Ja, allerede. Fuck dig. Ej, jeg vil da bare skide af løb. Kan du ikke købe en bil? Jo. Hæsse. Nej, vi køber sgu da et fly. Nej. Jo, de er gode. Jeg har højt skræk. Vi kører en nej, vi kører den der Thunder. Thunder. Hvad er det? De, så kan vi også spawne sådan en base. Ja, okay. Så gør det. Skal jeg køre en? Ja, vi har ikke råd. Mine også det der armor. Men jeg kører lige noget nyt til den, kan jeg ikke det? Nej, det er lige meget. Fire Suppress Shield. Det ved vi sgu ikke. Nej. Så. Au. Kunne du huske, da du havde købt den der flash, og så skulle du hente mig? Jo. Så kørte du bare ned. Hallo, kør. Den anden vej. Åh, det var lige en 360'er rundt. Så. Ja, altså, jeg synes, jeg var meget bedre til. Du skal så nok ikke køre op ad den her skrant. Det kan den ellers godt. Nej, det tror jeg ikke. Skal vi... Tror du ikke? Nej, det kan den ikke altså. Er den kunne næsten. Hva? Hvem skyder? Nå, det er en. Jeg tror bare, det var motoren. Og nu kører bare baglæns. Nej, det var et fly, der skød. What the fuck? Nå, okay. Draw. What? Står det lige? Det ved jeg ikke. Hvad? Det kan også være, der stod et dværk. Vi skal ind i, så jeg vil gerne i battle rank 5. Det er lige om lidt. Jeg skal lige trække vejret, så larmer det. Får man ikke flere af de der points? Jo. Altså, du kender godt, når man går ud af banen. Ja. Så får man nogle points, når man kommer ind igen. Ja, du får man ikke nogen. Får man ikke flere, hvis man dræber folk? Jo, så får du. Hvis du trykker tab, så kan du se den der ned under dit battle rank, Frederik. Ja, det er godt. Der har jeg kun drevet fisk. Anta, jeg tror, der er en kløft. Det tror jeg ikke. Men der er et skelet der. Jamen altså. Ja, det kan du ikke engang smide. Makes sense. Brrrt. Hvad er det, vi laver, Anta? Kan du ikke lige prøve at komme ind på vejen? Jo, der er ikke nogen vej. Der er en bro. Hvor? Okay, du skal bare køre herover. Ja, okay. Vi er her nu. Oh fuck, det blåser det her. Ja, det er det, jeg siger. Så kører vi her. Nej.
Der er jo ikke nogen. Da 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 da. Okay, kom. Kan du ikke lige løbe ind og overtage A der? Okay, det er du allerede. Ja, det er så forkert sted igen. What the fuck? Hvad fuck var det? Der er nogen, der skyder. Besuge. Oh fuck. Jeg har set den. Bitches. Hvorfor kan jeg ikke? Skynd dig nu. Skynd. Jamen, vi kan ikke tage det. Nej, kom ind for helvede. Vi bliver... men vi har kørt dig ikke fede. De står heroppe, Frederik. Foran os. Foran os, mand. Der er pisse mange. Kan du se dem? Men det skulle da ikke. Jo, der er en lige der. Loser. Kommer vi bare. Det er så dumt, det der. Altså. De smadrer bare vores bil. Altså, han har ikke ramt vores bil. Okay. Det har han sgu da. Nu sidder vi fast. Jeg har købt bort. Vi sidder fast! Og vi kan bare køre ud her. Okay, vi har ja. Okay, vi hopper ud nu. Ud af bilen. Der må man ikke være. Han er her. Men altså. Satan! Han skal dø, når han kommer ud. Dø dit... Jeg ramte ham, men han døde ikke. Vel, det gjorde du. Prøv at skyde. Og løb ud herover. Immediately. Hvor er han? Kan man ikke løbe den? Nej. Han er der, han er der. What the fuck? Han er herover. Åh, jeg døde af ham. Hvordan fuck kunne han skade så meget? Bare lav instant action, så kommer vi et godt sted hen. Ja, det er godt. Vi gider ikke at køre. Instant action. Fordi vi kan ikke engang overhovedet køre. Jeg kan ikke... Hvor du her nu? Jeg har lavet instant action over til min wave point. Au. Åh, flot. Hvor fanden gik jeg hen? Okay, der er krig herovre, det kan vi godt sige. Hold da kæft. What the fuck are you doing? Der er en idiot, der skød på mig. Der kan man købe biler. Man kan købe shit, der er meget kriger. Beetle, flash. Jeg har dræbt et par stykker. Allerede? Ja, der er vist meget krig over. Hvad så, kom så? Nå, hvad hedder de? Oh yeah. Fuck er det, må man ikke køre herud? Jo, det er en forkert vej at køre, sgu da. Der står en flash. Ikke længere. Ikke længere. Jeg smadrer. Oh shit. Kør. Fucking max det der. Nej, det var ikke en max. Så jeg ved ikke helt, hvad jeg laver. Jeg prøver at køre med en flash op ad en kæmpe bjerg. Som jeg er 100% sikker på, at jeg ikke kan få den. Altså, jeg har fået 5 kills indtil videre. Shit! Oh fuck, den tank. Den vej, der er en tank! Fuck! Oh. Shit. Så altså, vi kan bare sige mig, altså, vi spiller det ikke nok til, at vi er gode. Nej. Vi er fucking retardo. Jo, vi kan spawn der, yes. Jamen, nu har jeg taget en flash. Jeg ved ikke engang, hvor jeg kører ind i den lorte sted. Og der er en vej. Nu er du stolt. Ja, yeah. Så skal jeg finde vej. Au. Der er sgu da et fly. Der er vores waypoint. Au, for... Hvor er de heroppe? Død. Jeg dør for hårdt her. Nå, men jeg kommer lige med min flash. Woohoo! Og så laver jeg lige sådan en skrue i luften der. Er du der? Kan man også. Hvad laver du? Jeg ved ikke helt. Jeg prøver at komme ned. Jeg tror bare pæ. Det er en god parkering. Er der ikke nogen, vi kan dræbe? Der er pisse mange. Au, jeg er allerede blevet skudt på. Jeg kan ikke se nogen. Hvad fuck? Er det ikke meget
vores. Jo, men det er vores, men det er Lilla, der er her. Jeg kan bare ikke se nogen overhovedet. Jeg har mødt en mand. Oh, der er noget herovre. Capture. Anton, jeg kommer lige over til dig. Når det er her, I er... Oh, shizzle. Okay, der er nogle mennesker. Ah, op. Altså. Det er godt, det er godt. Fuck, løber han så langsomt. Haha. Kill. Vi går med capture den nu. Ja, det er capture. Aaaaaah, vi har lagt en C4 ned igen. Hvad fuck? Og den er nedunder, haha. Den er here. Nu kommer der bare sådan en stor fed magtskående. Hvor er de henne? What? Hvor mange er lige døde der? Det gør ondt, det der. Hvad døde jeg overhovedet af? De lægger C4 ud, så når vi går over dem. Vi skal også ned til C. Der er tank! Hold da kæft, de holder C pisse godt. Jeg flår op i en af de der vinduer ved C. Nej, jeg dør. Det er en snipe. Er der ikke sådan et sted, vi lige kan parkere? Nå, vi kan bare spore noget. ISP. Og det var godt, jeg har fået en ny computer. Det kan man i mindst spille spillet. Det kræver pænt meget, hvis I skal spille det selv. Kan jeg bare lige sige. Hvis I skal spille det selv, hvem skulle ellers spille det? Ja, yeah, den der nok ser videoen, som jeg synes, det var sjovt. Hold da kæft! Fuck, er du henne? Jeg er død. Du er bare helt retardo og bare går sådan... Jeg er bare klar, hvor mange der er. Okay. I guess... Hey, jeg blev healet! Yeah! Hej Hanson! Jeg er lige bag dig. Charge, fuck us! Jeg er død. Hvorfor ikke? Der var ikke én, der døde. Jeg er død. Der var ikke bare én lorte ting der. Ja, jeg blev healet igen. Kan du godt heale mig? Ja, ja. Hvad laver ham der? Hvad fuck? Hvad sker der for ham der, Frederik? Hvad? Hvad skete der lige for det? What? Der er mange derovre, Frederik. Jeg har set, hvor de spawner. Kan du se dem? Jeg flyver op i det der træ. Ah, jeg har ikke nok power. Hvor døde jeg? Jeg får bare spot bonus hele tiden. Nå, jeg døde der. Hold nu kæft, mand. Der er store biler dernede. Wow, jeg hoppede ned uden noget power på mit jetpack. Shots. Oh shit, der står mange. Oh fuck, der er en usynlig efter mig. Ja, jeg dræbte mig. Oh fuck, han så mig. Jeg stod og skubbede sådan en sentry gun. Shot! Shot! Bitches! Ej, I blev skudt, mand. Jeg er battle rank 15.
Er der ikke en eller anden ikke i mig? Ja, jeg er stadig kun i 14, men jeg fik ja, tak. Jeg vil også godt heales, jeg ligger over på den anden side. Jamen, jeg tror ikke, kommer over. Ej, vi er også levende. Nå, jeg tror, det var den krig. Ej, der er mange flere. Hvor er de oppe i vores base? Der løb en midt i det hele. De flygter nu, Frederik. Yes, jeg fik assist. Der er stadigvæk rimelig hård krig om den. Siger du ikke? Det er sjovt blandt sig. Altid krig. Altid krig, ja. Det kan det være for en server, du er på. Altid krig. Jeg spiller også lidt Battlefield 4, ikke? I går. What the fuck, de har base, Frederik. Er du sindssygt, der er mange. Ja. Yeah. De har base tæt på. Ja, der er stadigvæk, ja, vi fik basen, men de har stadigvæk base dernede. Okay, jeg døde pænt hårdt af Max, mand. Ja. Vi skal panikke her, Frederik. Lækkert. Ja, fordi han har fødselsdag i dag. Ja, og som, fordi videoen bliver lagt ud i dag, så... Fuck, okay, den er med mig. What the fuck? Okay, jeg går ikke Max. Altså, og klar, hvor mange mænd der er. Det er altid Max-mændene, der bliver dræbt først. Derfor vil jeg ikke være Max. Jeg ved lige på mig, Anton. Jeg kommer... What fuck? Nej, okay. Det skal være ham der jetpack-manden. Tak fordi du ventede. Jeg døde. Jeg blev skudt sådan lidt meget hårdt. Ja, det ved jeg godt. Det gør man den hele tiden, så. Du skal også lige se på den der video der, når der kommer fly flyvende hen over hovedet på mig, og så skyder jeg det bare med et skud på mit gevær, og så styrter det. Frederik, vent på mig! Jeg skal bøves. Jeg har battering 5, yay. Nu bliver jeg lige healet som Max, man. Ja, Max, man, der skal man være tekniker for at heale. Frederik, du skal jo bare flyve ovenover det her bjerg her. Jeg kan her. Jo flyve. Næh, hvad er det dårligt. Jeg flyver bare op. Nej, nå, det var en af mine venner, jeg kom til at skyde lyset sidst. Jeg står og skyder på sådan en max. Gør det, gør det, kill. Ja. Der er en max-mand, ham vil yeah. Lige krig med. Vi stod alle sammen og skød på ham, han døde ikke, han skød mig. Eller... Jo, han er død. Instant action, så vil jeg sige vores spawner. Ah, men altså, spawner er et helt andet sted, hvor der er krig. Det er fordi, der ikke er så meget krig mere. I guess. Ah. Nå, jeg kommer lige over til dig. Au, for satan. What? Der er ikke nogen af vores, men der er pisse meget kriger, og det er blå. Var. Det er fordi vi alle sammen over i den anden krig, og blå vil overtage den her base over. Nå, bro. Jeg kommer lige. Hvad sker der for det? Anda. Kan jeg ikke spørge? Nej, jeg kan ikke spørge dig. Bare lave instant action. Ej, vi kommer ikke med dig. Jo, fordi der er stor krig her, eller? Ja, det er så ikke. Der er et deploy sted lige her. Åh, oh, der kom en af mine egne. Vi har også mest nu. Deploy. Nej, jeg skal sgu da ikke det her. Oh fuck, jeg kan helt... Nej, jeg er ikke... Jeg kan godt lide, at der kommer ind, der også kommer den der average billede op. Det giver ikke mening. Der er ret mange blå her, vil jeg sige. Nu skal vi her. Stor fed pik.
du. Ja. Hvor du? Nå, der. Jeg skyder. Au, jeg ramte dig ikke, mand. Nå, det troede jeg. Ej, nu blev det mega koldt på min mor. Ej, det regner. Altså, du har ikke været en god dreng i dag. Det har sgu da regnet lang tid. Ja, det er det, jeg siger. Du har ikke været en god dag. What? De bliver slagtet her. De bliver rent. Jo, de bliver slagtet, og sgu lige en, der er død. Eller var det ham, der skød ham? Skyd ham lige, det var ham, der skød ham. Han hedder også Headshot. Lord. Eller Hotter. Der er jo ikke nogen her. Skal vi bare smutte videre? Der var sgu da lige før. Ah, for helvede. Skal vi gå herned? Gå derned. Dernede ved Wavepoint, Squad. Ja. Der går vi bare ned. Eller også, vi kan bare købe en bil med. Jeg køber en flash. Nej, det gør jeg. Flash. Åh, for satan. Hvad laver du, din bums? Vi bliver skudt på. Nej, det er bare de andre, der skyder. Jo, der er sgu da herinde. Ja, der er nogen, der skyder på os. Han der. Ej, det er fint nok. Vi gider ikke. Bitches. Åh, der stod en tank. Men jo, hvor meget har vi egentlig i den her base? Okay, blå har lidt. Har den lidt. Blå har den hele. Prøv at kigge på flaget. Ja, okay, men altså. Så kommer vi bare. Vi gør det lidt diskret. Jeg har lavet smadret i TV. Okay, lad os bare, jeg tror bare, jeg vil høre. Ej, vi kører ind her. Jamen, jeg er løbet af. Jeg kører over til den der over til. Vi kan lige capture det her. Jeg er sgu da i gang. Sure. Ej, bullshit. Det er fordi, de andre ikke har fået den. Det har de om 5, 4, 3, 2, 1, 0. Chicho. Cannot capture point. Ej, må man ikke over til, når man er i en bil? Jo, sådan der. Ja, det er fordi, jeg var en bil, så må man ikke over til. Der er også et fly oven over os. Ja, det er vores. Så, lad os køre videre. Det var egentlig en. Hey, så hold lige stille. Men jeg skal lige se, hvor er B henne? Ja, det finder vi ud af. Vi parkerer lige. Hvor er B henne? Ja, det er flot parkering. Nå, vi skal bare have A. Vi skal bare holde A. Ja, vi skal bare have den. I 3 minutter eller et eller andet. På 38 sekunder. Jeg kører op. Vi laver bare sådan en minikrig. Au! Frederik, der er en. Pas nu på. Nu dør du. I know. Hold kæft. Du må lige have hjulpet mig. Jeg er døde. Jeg kan ikke lægge lejet på ATV. Vi kan bare spawne dig. Nej. Vi kan spawne tæt på. Kan vi ikke? Er det ikke? Jo, der er et spawn point tæt på. Mm. Vi kører en hazard. Nej, vi går. Og jeg ved ikke, om jeg skal købe et site til ham her. Det gør jeg lige. Det er med at gøre det. Hvorfor ikke? Fordi ja, det der, så skal du skal ikke købe de der zoomer pisse meget ind. Nej, for ikke. Fordi de er helt, ej, han smadrer min ATV. Lord. Hello soldier incoming. Den her. Unlock. For det her. Oh yeah, jeg har fået sigt. Gang en. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Vi mangler stadig ikke opløbe den der zombie video. Det går nok. Den bliver opløbet i morgen, og så bliver jeg opløbet. Oh yeah, nu har jeg fået sådan en red dog sat. Næse. Hvor er du henne? Jeg er herovre. Åh, pss, ryger ned. Du kan godt lige have taget mig med. Jeg løbet. Der er ikke særlig langt. Der er 400 meter. Jeg overgår ikke at løbe. Fuck. Kan jeg flyve oven på den her? Stop! Fuck! Okay, jeg landte. Første gang, jeg der er ikke en psykopat ved mig, Frederik. Shit. I'm coming. Hvornår har vi den egentlig? Ja, det ved jeg ikke. Har du set, hvor jeg står? Jeg står oppe i det her tårn. Altså, prøv at kigge ned i... Nede i... Oh, shizzle. Du skal sgu da ikke skyde efter mig. Au, du rammer mig.
Du er heldigvis kun mit armor. You'll be frightening your ally. Ej. Ah! Svin. Men vi har det først om 3 minutter. Ja. La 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 la. Skal vi helt op i tårnet? Tjek, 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 ding, ding. Det kan jeg ikke. Ej, jeg havde akkurat ikke nok af det der. Hey, man. Prøv at se, hvor jeg er henne. Jeg skal lige overtage det. Hvor, hvordan kan han ikke? Fuck, han havde lidt liv. Han skulle have et skud. Hvor er han? Han skulle have et fucking skud. Lige i panden. Han er der. Køber altså bare en flash. Uff. Og så overtager vi den der base. Han skulle bare have et skud. Lige i panden. Så er han død. Så hurtigt nemt. Not fighting like TR. Ej, jeg køber da en hasser. Så kommer du ned i den. Nej, jeg flyr eller rundt op i tårnet. Ej, jeg køber sgu bare en, jeg køber bare sådan en her. En tank. Nå, også i går, jeg havde åbenbart fly, så var det bare lige en eller anden, der tog det. What? Hun havde gjort det der, man kunne give lov. Nej, nu er det deres. Hush. Vi kan også have det. Oh yeah. Jeg kommer min tank totalt retardo. Fuck, nej, jeg rører hele vejen ned, pisse mand. Nej, jeg kan overhovedet komme herind. Nej, jeg kan ikke engang komme herind. Hvordan kommer man herind? Med en tank. Bare køre udenom. Au. Det gør sgu da ondt, det der. Jeg vil helt op i toppen med det her tårn. Sådan, nu er jeg oppe igen. Kan jeg ikke hoppe ud og overtage den? Åh, men altså. Jeg bliver skudt efter. Okay, prøv lige at finde den der retardo. Ja, det begynder jeg også her. Sådan, så mangler jeg næste. Prøv at se, hvor er jeg henne, Frederik. Fuck, så skyder jeg. Jeg tror, det er en anden. Fuck, jeg fik et chok. Det er bare dig, der skyder, ikke? Nej. Fuck, jeg så er det skyder. Yeah, jeg er næsten helt oppe i toppen. Jeg skal helt op på den der antenne. Har du set, hvor højt op jeg er? Så, nu er jeg oppe i toppen. Ej, jeg skal helt oven på den der antenne. Okay. 3 minutes. Prøv at se, hvor. Helt oven på den. Nej, jeg vil! Jeg landede på den, og så kommer jeg til at flyve ned igen. Klokken må... Eller nu må han bare ikke komme og dræbe mig. Nu skal han have hævn. Eller jeg skal have hævn. Så jeg skal dræbe ham. Det skal være mest værd. Hvad er klokken? Skal vi ikke sige, at når vi har overtaget den her base, så stopper vi. Så stopper vi. Jo. Nu er det ved at være pænt langt. Tror jeg. 30 minutter? Er det dig, der skyder? Der var det. Yes, se hvor jeg er, Frederik! Det er Jess! Prøv at se mig. Au! Nej, jeg ryger ned! Mayday! Ah! Au! Hvorfor brugte du ikke bare din jetpack? Jamen, du skød mig ned, og jeg havde ikke mere gas på den. Jamen, du har lidt. Så lige. Åh, jeg vil lige komme hele vejen op. Nu kommer Max manden. Ja, du kan ikke gøre det, Max. Jeg kan ikke engang flyve. Fuck! Døde du? Ja. Åh, man kan få en ostegranat. Lol. Hørte du mig? Man kan få en ostegranat. Nu er det lige kørt godt, og så bare i stykker.
Nå. Det var svært for den her gang i YouTube. Nej, vi skal lige overtage den. Nej, jeg skal også i bad nu. Nå, YOLO for life. Hej. YOLO for the life. Vældig, vældig. Vældig. Frederik. Hmm? Kom her, jeg skal lige viske dig noget. Nej. Det gider jeg ikke. Så er der battle, Frederik. Hvem vinder? Ja, okay, du er også ham der. Det er derfor. Døde du? Ja, jeg døde. Jeg døde sgu da også. Gjorde du det? Ja. Nå. Ja, du døde. Nå, YOLO for life. Ses en anden gang i et andet univers i Planetside. YOLO. Måske. Hey you. Yeah, you. Do you like this video? There is a button. It's a very sexy button. It says subscribe on it. I wish I could click on it, but YouTube won't let me. Damn fuckers.